nu burde vi kunne filme igen. Ja, nu er det 7,5 timer. Nej, du kan ikke klikke på overtime. Du må ikke klikke på, og det gør du hver gang, eller hvad? Ja. Ah, det er derfor. Annullere. Ja, annullere. Klik på vinderen. Det er Frederik, der vandt. W. Hvid. Hvem? Ja. Frederik. Next Frederik. Okay, det er det, du har gjort. Ja. Ah. Skal vi lige slå mig ihjel? Undskyld. Jeg troede, det var det, vi skulle have. Nej, okay. Fint. Fair nok. Godt, så... Så burde den lige... Ja, det gør vi lige noget. Det er det samme. Yes. Jeg tror, vi har fundet fejl nu. Jeg tror, jeg ikke på vinder og next. Skal jeg lige tilskynde dig? Ja, yes. Det er fordi, jeg kom til at trykke overtime igen. Helt hver gang, okay, men du skal trykke på vinder.